Mennesket har drukket vin i 10.000 år, og meget er der ikke sket siden. I 2014 kan man stadigvæk kun købe spiritus og champagne på 2 besværlige måder. Du kan gå ned i butikken for at handle og samtidig slæbe rundt på tunge flasker, eller du kan bestille dine flasker med postordre og vente et par dage på at drikke dem. Hvis du er minimum 18 år og bor i Storkøbenhavn, ja, så er det nu, du skal spidse ørerne. Sprut Bottler er et nyt pay and drink-koncept, der er udviklet af et par cocktailnørder, hvor du modtager din ordre i løbet af 30-60 minutter. Priserne er overraskende billige, og varesortimentet egner sig til enhver lejlighed. Vi har fjernet alle mellemled, så der nu er 30-60 minutter mellem dig og fabrikken. Ved at kombinere e-handel med et bredt udvalg af anerkendte kvalitetsprodukter, tilbyder vi en service, der passer enhver smag. Sprut Bottler giver dig adgang til et stort virtuelt drinkportal, hvor hurtige og nemme drikkeløsninger er lige rundt om hjørnet. I modsætning til alle andre webshops modtager du din ordre i løbet af 30-60 minutter. Bare roligt. Du kan også aftale et tidspunkt, der passer dig. Gå ind på hjemmesiden allerede i dag og opret en konto, så du er på forkanten, når du løber tør. God fornøjelse.